Hola bandola, spulli bulli bup. Se, det er venstre øje, hvad man siger. Der, venstre øje er nu også lidt op. Det har fået en ny linse, det hedder katarakt eller gråstæreoperation. Det er nummer to, så får vi se, hvor længe det holder. For det første med al den kortison, jeg spiser hele tiden. Og der er lidt makular degeneration også, det er noget aldersbetinget, og det er den tørre. Jeg har regnet ud, at vi har, jeg må have lidt lutein til de tilstande der, og lutein kan man tage som tilskud 1 milligram dagligt, 10 milligram dagligt, eller også så kan man spise en masse gulerødder og grøn salat og sådan noget. Jeg vælger at gøre begge dele. Nu spørger Ole Brum, om han vil have is eller chokolade, og så siger han ja tak, begge dele, tak. Nå, men I kan jo høre, at jeg er stadigvæk opgående. Ikke? Det var godt. Det var lidt overskyet og en lille smule regn, da vi skulle køre hjem. Og det var godt, for til sidst der var det altså næsten for meget solskin. Jeg har fået et par gode briller. Solbriller, heldigvis. Dette er læsebrillerne. Det går godt. Det er Eriks dagbog. Eriks øjne nummer to. Og så skal jeg være lidt forsigtig, og jeg har nogle øjedropper, jeg drøber med. Og det er jo som sagt, jeg har jo prøvet det før. Og den hyggelige mand, han sagde, alt er gået vel. Og han fik et namaste med på vejen. Julioptus. Der er ikke så meget mere at sige. Det er en onsdag, en hellig onsdag. For ultimo september, 1, 2, 3, så er vi over i oktober. Ikke? Det behøver jeg ikke at fortælle nogen, men jeg kan sige det til mig selv. Ikke? Det er sådan lidt mnemonic. Det er sådan et eller andet, man kan huske det på. Når jeg lytter til den her på et tidspunkt, så ved jeg, så er det på det tidspunkt, det har foregået. Det ligger i en bestemt række i min dagbog. Jeg kan da sige lidt om omgivelserne. Det blæser lidt, og det er gråt og dejligt, og herinde er der lunt og gråt, og jeg har mit sengetøj til at stå og vaske. Nu skulle det pludselig være. Det har jeg arrangeret før min operation. Ikke? For man har ikke lov at anstrenge sig. Man har ikke lov at bøje sig for meget ned den første tid. Det var mig. Er til, så bliver min stemme sådan lidt pivet. Og jeg ved ikke, om det er en bivirkning ved en af de mange mediciner, som jeg tager. Eller om det simpelthen bare er, fordi jeg snakker lidt. Undskyld. Op med dig, du. Og så skal vi høre, om jeg kan snakke ordentligt dansk. Den gang, jeg drog afsted. Jeg mødte en mand under det hellige land. Tutatata, tutata. Kom mig, du søde milde. Da-da-da-da-da-da. En tur rundt om rundetårn, og så er den skid slået. Jeg siger tak for dette her indslag. Tak Erik for dette her indslag. Det var jo nok altid. Jeg føler mig lidt modig i dag. Ja, og lidt kry. Men som du siger, så jeg kan godt gøre det. Jeg skal bare ikke sidde for længe med mobiltelefonen ad gangen. Og specielt ikke om aftenen. Ah, der var den igen. Specielt ikke om aftenen. Jeg tager noget Zomac på grund af bivirkninger ved nogle af de andre mediciner, og jeg tror nok, det gør mig lidt pivet i stemmen. Plalong! Bop!